bruge til noget. Yes. Det vi har gjort, det er, at vi har skrevet op distanceformen her for en mellem punktet og så tangent. Vores punkt det er jo centrum, og tangenten det er planen. Og det skal den så give radius for at den for at det passer, at det her, den her plan den er tangent til cirkel, så skal det være radius. Og der er vi så skrevet her, hvad det er, hvordan den ser ud. Og så har vi så centrum givet ved minus 10,9, minus 13, og radius givet ved 12. Og planen har vi givet ved 2x plus 7 minus 2z minus 51 er lige med 10. Og det vi gør, det er så, at vi også skriver ind her. Vi har vores A, som er 2 hernede fra planen, og vi har jo minus 10, som er oppe fra punktet her, og det skriver vi så bare ind alt sammen. Og hernede skriver vi også ind med, hvor vi sætter det i anden. Og så giver det 12, så det viser vi, at den her plan, den er tangent til cirklen, fordi at det radius er 12, ligesom